God morgen, god morgen. Velkommen til Læringsfestivalen 2017, sin andre og siste dag. Jeg håper dere hadde en fin kveld i går, og det er fint å se at så mange er oppe og våkne allerede nå på morgenen. Jeg skal introdusere dagens plenumsforeleser, Berit Eika. Berit Eika er nå prorektor ved Aarhus Universitet i Danmark. Og så må jeg ta litt av historien din, Berit, for den er ganske spennende. Hun ble utdannet lege i Aarhus i 1986, disputerte i 1994, og i 2005 ble hun fulltidsansatt som professor i medisinsk utdanning ved Aarhus Universitet, og utviklet og ledet et senter for medisinsk utdanning. Og målet til senteret var å bidra til en forskningsbasert utvikling av fakultetets studieprogram. I tillegg så tok hun 2 mastergrader for å gjøre seg kompetent, en i helseprofesjonsutdanning og en i helseteknologi. Fra 2011 til 2014 var hun prodekan ved Fakultet for helsevitenskap i Aarhus, og så nå fra 2014 er hun da prorektor. Ut fra hennes historie hører vi at Aarhus ligger noen skritt foran oss i tenkninga på det med utdanning, og profesjonsnær utdanning eller disiplinær utdanning. Jeg tror den ligger foran de fleste av oss i Norge, så jeg tror vi har noe å lære av det, og Aarhus har også lenge tenkt på det med utdanningsteknologi. Så jeg ser frem til å høre presentasjonen din, Berit. Technology and learning, how we can increase student activity. Vær så god. Tusind tak. Og jeg tror, det skal foregå på engelsk. Er det right? Op til dig. Foretrækker det norsk eller engelsk? Dansk, ja, det må være. Der forsøger jeg, fordi jeg har egentlig forberedt, at det skulle være på engelsk. Men nu ser jeg slides på engelsk. Og tusind tak for invitationen. Og om nogen har vanskeligt ved at forstå mig, der får jeg rækker op hånden, og der skifter jeg til engelsk. Det er en speciel ting for mig at få lov at stå her. Jeg har faktisk aner tilbage til Trondheim. Bedstefaren min, morfaren min var professor her og alumne fra Norges Tekniske Højskole. Og nu kan man jo google alting, så i går googlede jeg, at han var professor her fra 1924 til 1954. På det tidspunkt, der flyttede han sydpå til Aarhus, på Landbrugshøjskolen i Aarhus, for inden han gik på pension, der ville han have lidt undervisning der. Og ved det, der synes han, at studenterne havde ændret sig. Han troede kanskje, det var fordi Trondheims studerende var mere lettere og mere interesseret. Og kanskje var det, fordi han ikke havde revitaliseret sin undervisning. For det er en af mine pointer i dag, det er, at teknologien kan give os nogle muligheder for at revitalisere vores undervisning. Jeg er som sagt fra Aarhus Universitet, og tak for introduktionen. Ja, på nogle måder har vi arbejdet vældig længe med uddannelse og pædagogik. Men en af de ting, som jeg netop sagde til Hilde, som jeg gerne skulle lære meget mere af herfra, det var rekruttering. Det er vældig flinke på rekruttering. Og det allervigtigste, det er jo at have gode, interesserede studerende. Nu så jeg jo i programmet, at det har også jobbet. Der er vældig mange gode eksempler, og derfor tænker jeg, jamen, det her, det var ikke bare, hvordan kan vi arbejde med studenteraktivitet, men jeg har valgt også at komme lidt mere ind på hvorfor. Hvad er argumenterne for det? Inden da, der vil jeg vise jer et par, det her det er fra mit hjemmeuniversitet, der er en liten sø på norsk er vel hav, lite vand i universitetsparken. Sådan ser det ud nu, men en gang om året, der kommer der 25.000 studerende eller flere, og kæmper på tværs af søen om, hvem som kommer over først. Og det har jeg taget med som et symbol for, at vi vil jo vældig gerne gå fra det pæne med lidt krusning i overfladen til en stor aktivitet, men en stor læringsaktivitet. Og
Og der er der nogle muligheder i teknologien. Jeg har prøvet her at sige, at det går jo fra et kontinuum, og når vi snakker teknologi, I kan sige, går jeg tilbage til morfaren min, jamen der var det jo kridt og tavle, der var teknologien, det er det fortfarande, og det tror jeg er bra. Men vi har fået PowerPoint, vi har video i undervisning, vi har games, som jeg tror, der er stort potentiale i, og jeg kunne se, at nogle af jer har allerede jobbet med det. Der er inden for helsefagen, at man er kommet vældig langt med simulation, så der er et bredt kontinuum. Men det, jeg vil gøre her, det er først at på en vældig sådan basal vis fortælle lidt om hvordan jeg ser læring. Hvordan kan vi tænke teknologi ind? Så vil jeg komme med argumenter for, hvorfor vi skal kombinere det fysiske klasserum som her og det digitale. Jeg tror, vi som undervisere og som ledelse skal interessere os mye mere for hele læringsperspektivet. Nogen siger det som med kanskje lidt mere floskel, at underviseren skal gå fra at formidle sin ekspertviden til at designe læringsaktiviteter. Og så har jeg med mig 3 cases, som er vældig ligt nogle af dem, som I har, nogle af det, jeg har i programmet. Og så har jeg tilladt mig til sidst at komme med nogle ganske få anbefalinger. Helt basalt, så tænker jeg, man kan se på læring, og det er vældig basalt, der sidder læringsteoretikere her, som kan give mye mere komplekse fremstillinger, men som en hjerneaktivitet, og som den ene del og den anden del mere om, hvordan mennesker lærer med og af hverandre. Og vi trænger begge, og de, som er bedst, kombinerer de to. Men når jeg skal snakke om at give rekommendationer for teknologien, så er det i høj grad den her med, hvordan processerer vi viden, fordi jeg synes, der ligger også en mulighed for at bruge den måde, vi omsætter viden på, til at give nogle implikationer for undervisning med teknologi. Og nu inden jeg går videre, skal jeg spørge, går det med det danske og ikke det norske? Godt. Et af de stærke pædagogiske værktøjer, det er faktisk at bruge analogier i undervisning. Og det er noget af det, jeg gerne vil, det er at snakke om, hvordan får vi opmærksomhed, hvordan omsætter vi informationer i vores korttidshukommelse, og hvordan lagrer vi det i vores langtidshukommelse. Og en af de analogier, som man kan bruge her, det er computeren, men en advarsel også med analogier, som jeg selv har oplevet, for de er vældig stærke, specielt i naturfagsdidaktikken er analogier stærke, men man risikerer altså, at man husker bedre analogien, end det man egentlig skulle lære. Men en af sådan en basismåde, som jeg vil strukturere det her på, det er at se på perceptionen, og hvis vi skal bruge computeranalogien, så vil det være user interface, hvordan vi får informationer ind i korttidshukommelsen, som er vældig, vældig skrøbelig, det vil jeg også forklare, for til sidst at lagre, og det er jo den her CPU, og de af jer, der er så gamle som jeg, vil huske, at det var det var flaskehalsen i mange computere, om den der CPU-enhed, den faktisk kunne processere viden, og til sidst, hvordan vi lagrer i vores langtidshukommelse. Men lad os først se på perceptionen, og der er Richard Meyer, som er professor i University of California, har lavet en vældig fin forskning på det område og vist igen og igen, at vi faktisk kører på 2 kanaler, og det er noget af det, hvor jeg tænker, at teknologien har mulighed. Vi bruger både det auditive og det visuelle, og det kører og bliver processeret på 2 kanaler. Og hvis vi bruger det vældig smart på en klog måde, så kan vi forstærke læringen. Og nu det, der står her, det er jo, at ord, som jeg har her, er ikke nær så stærke som både at bruge billeder og ord, men det er heller ikke ligegyldigt, hvordan man gør det. Og lad os se på, hvad er det for nogle af de ting? Jamen, det er jo, når I tænker, det er jo der, hvor vi rigtig, rigtig bruger PowerPoints. Vi har kort,
Vi har billeder, vi har diagrammer, vi har flowcharts, og så har vi det mere dynamiske i form af videoer eller animationer. Og en gang imellem, jeg kunne ikke lade være med at sige, da jeg skulle finde de her øjne på den forrige slide, jamen så fandt jeg nogle andre øjne, og da jeg så skulle det var først i går, jeg skulle sådan køre det i præsentationsmode, så skete der det. Så man kan få ufrivillige animationer også. Men her har vi nogle helt unikke muligheder, hvis vi bruger både det visuelle og det auditive sammen. Og det allerbedste, det er faktisk, har Richard Meyer vist, om man bruger det visuelle bare med tale og ikke med skrevne ord. Og det er der, hvor jeg tænker, at teknologien virkelig kan give os nogle muligheder for med video, og det har jeg også set mange af det, jeg har vist, og også dele tingene op i små portioner, som jeg skal komme tilbage til. Så er der den næste, den her CPU-unit, der hvor vi bruger vores korttidshukommelse, og mange af jer kender kanskje det her med Millers magiske 7. Det er sådan, at vores korttidshukommelse, som jeg sagde, den har kort varighed, den har lille kapacitet. Man siger, at den indeholder 7 plus minus 2 enheder. Og lad mig give et eksempel. Når jeg skal parkere min bil og gå hen i de moderne, man skal betale parkering, der skal man huske sit bilnummer. Hvad gør jeg? Jeg tager et billede. Nu kan I også se, at jeg kører Volvo. Fordi jeg kan godt huske det, hvis jeg bliver ved med at sige YK8. Nu kan I se, at jeg husker ikke engang nummeret. Og bliver ved med at repetere det. Men der bruger vi også det visuelle til at huske på ting. Men vi kan ikke klare så mange elementer af information på én gang. Og det betyder noget for, hvordan vi bruger teknologi i undervisningen. Det ene, det er repetition, som er et ganske undervurderet pædagogisk værktøj. Der er det at gentage tingene. Jeg tror også, at I har sikkert samme problemer, som vi har i Danmark omkring barn, som ikke får lært tilstrækkeligt dybt, fordi man ikke gentager tingene så mange gange, som man gjorde engang. Og så er der det, som hedder chunking, som også er noget af det at skabe struktur og det at nedbryde de her, eller sørge for, at man kan få flere enkelte elementer på én gang. Det er en af de måder, vi kan arbejde i undervisningen og også med teknologien. Og jeg vil gerne give jer et eksempel. Jeg plejer, og det er et gammelt eksempel, men nu tog jeg det med alligevel. Det her, det er mit telefonnummer. Og når jeg plejer i Danmark, nu går det jo ikke, fordi alle har mobiler, men når jeg i Danmark har sagt, hvor er det, så kan folk som regel nedbryde det til ikke 12 enkelt elementer, men til 3. Fordi 00, 45, 40, det ved I, det er Danmark, det var et element. Så har vi allerede gjort 4 elementer til et element. Så ved man i Danmark, at 8-6, det er Østjylland, og 2-5, det er den vestlige del af Aarhus. Og det vil sige, at nu har man nedbrudt 0045, 8-6, 2-5 til et element, om man bare kan huske Vest, Aarhus, og så er det bare 4-5-2-7 tilbage. Og så kan man jo sige, så enkelt er det også som undervisning. Det er selvfølgelig vældig svært, men det som vi kan igen med teknologien og med det visuelle, det er at hjælpe de studerende med at få de her fuldstændig kaotiske enkelte elementer til at hænge sammen. Det kan vi gøre med billeder især, til at hænge sammen i enkelte elementer. Og så til sidst, langtidshukommelsen, som jo er vores redning, den har en uendelig kapacitet. Igen, hvis jeg skal bruge analogien, så er det harddisken, og i hvert fald i dag er det sjældent den, som man overskrider kapaciteten på. Men kender I ikke igen det her, den her fil, hedder det fil eller mappe, hedder det vel på norsk. Hvad har jeg egentlig kaldt den? Eller man har ledt efter den. Jeg ved, jeg har den. Det var den præsentation, jeg lavede på et eller andet tidspunkt sidste år, eller var det året før. Nøjagtigt den samme udgave, nøjagtigt den samme udfordring er det vores studenter, det vi skal hjælpe med. Vi skal kort sagt hjælpe studenterne med at lægge ned filer, lægge ned mapper, finde frem til mapper. Og det man gør, det er, at man skal gøre det ved at hive fat i viden, man har på forhånd. Og så skal man arbejde
det plejer jeg også at sige, bedstemors lov, den der arbejder, lærer noget. Og det er egentlig det, som ligger i student activity, synes jeg, som det allervigtigste, det at få studenter til at arbejde, til at bruge noget af den viden, de har. Hvor mange husker fra i går, hvad det var for en kat, som ikke kunne tage tilbage kløerne? Hvad var det? Geparden. Geparden, ja. Fordi nu har det her arbejde, I fik et spørgsmål, I har gået tilbage på harddisken, let, og det var nu kanskje ikke alle kunne, men nu har vi jobbet med det gennem en quiz. Det er egentlig den mekanisme, som vi også skal bygge ind i undervisningen. Det kan gøres på mange måder. Det kan gøres ved at sætte fokus på ting. Det kan gøres ved, som jeg har brugt her, analogier. Det kan bruges med gode eksempler. Især gode historier, hvor der er en sammenhængende fortælling, er nu af det bedste at huske ting på. Det at give problemer. Og så har jeg også skrevet segmentering, som også er en af de ting, Richard Meyer har vist igen og igen, og som I kender fra jer selv. Jeg gør sikkert samme fejl i dag. Vi vil så mye, vi har så mye på hjertet, og vi lægger ned alt for meget, alt for fort. Og det at dele op enkelt elementerne, eller noget vældig komplekst i enkelt elementer, er en af de ting, som jeg også vil sige, vi kan vældig godt med computer. Vi kan gentage, vi kan lave problem solving, vi kan lave forberedelse. Og det er nogle af de ting, som jeg tænker, hvor der virkelig er muligheder med teknologien i undervisningen. Så det var forholdsvis kort omkring, hvad er det med teknologien, og hvorfor er det, vi kan med forskellige grader af teknologi, inklusive kridt og tavle, kan hjælpe studerende med at reducere en verden af vældig, vældig mange komplekse informationer. Der ligger nogle unikke muligheder, hvis vi lader os, synes jeg har i hvert fald personligt synes, at det har været vældig inspirerende at kigge på, hvordan er det, vi processerer viden, og så tænke på det. Men så her igen, at der ligger nogle muligheder for perceptionen, arbejde både på det visuelle, det auditive, være klar over, at processeringen den foregår af separate kanaler, tænke på korttidshukommelsen som vældig, vældig sårbar og vældig begrænset af kapacitet, og der kan vi hjælpe ved at bygge struktur mellem enkelte elementer, hjælpe studerende, og så er det især det at arbejde med stoffet, det at lægge det ned og hente det frem igen og igen, som vil hjælpe på det, som er på pilen herover, det at få dyb læring. Det var sådan en vældig hurtig argument for, hvorfor det er, og hvilke mange muligheder, der ligger i at tænke på, hvordan omsætter vi informationer. Det næste, det var også sådan et eksempel på, hvor jeg havde fundet et clipart, og så oplever man pludselig, at der kommer animation. En lille sådan til siden kan jeg fortælle, at min søn oplevede det her. Han arbejder for et stort medicinalfirma. Han skulle lave salgsmateriale. Der havde han en ung hjælper, som skulle lave sådan en præsentation. Og så sagde han, det må godt have lidt kant. Siger man det på norsk også? Nogen, som må være lidt specielt. Og hun var ny, og hun var innovativ. Og da han kom med præsentationen til det her vældig high-level medicinalfirma, der løb der Duracell-kaniner hen over skærmen. Det var ikke populært. Men et argument for her, og det er, som jeg allerede sagde, jeg synes, vi skal tænke mye mere på at designe læringsaktiviteter. At vi tænker, og det kan jeg jo også igen se på programmet, at mange af det, jeg gør, men at vi både tænker på, hvordan kan vi hjælpe de studerende med at forberede og møde bedre forberedt op. Så er der undervisningen, den har vi arbejdet med i mange år, og der er stadigvæk masser af muligheder for at blive endnu bedre på det, som jeg står med nu, det at forbedre undervisningen. Både med aktivitet i undervisningen, det kommer jeg ikke til at gøre nu, men også med at tænke, hvordan er det, vi får afleveret budskaber med gode eksempler, gode historier, gode visualiseringer, og så også en efterbearbejdning.
Så vi tænker i højere grad på hele forløbet som vores ansvar som undervisere og som universitet, og selvfølgelig også som studerende og arbejde på stoffet, med stoffet. Vi laver, ligesom I har studiebarometer i Norge, så har vi på Aarhus Universitet igen og igen igennem de sidste 10 år mål på de studerendes eller selvrapporterede arbejdsindsats. Og det viser sig 2 ting. Det er vældig svært at få studerende til at jobbe mere på egen hånd end cirka gennemsnitlige 18 timer om ugen. Der er store variationer fra absolut ingenting til 80-90 timer, som må være helbredstruende. Men det er vældig vanskeligt at øge den hjemme, det selvstændige arbejde hos studerende. Sundhedsvidenskab, naturvidenskab, tekniske videnskaber jobber lidt mere i vores undersøgelser. Og så noget, som også er interessant, det er, så kan man sige, jamen så må I jo bare lægge på flere klasserumstimer. Det vi finder, det er fint indtil cirka 12 timer om ugen, så begynder man at reducere på forberedelsen. Og der tænker jeg, at teknologien giver en mulighed for at arbejde, fordi det er jo ikke fordi studenterne ikke vil eller er dovne, men det er jo ligesom hvis man har læst igen på pensum, hvad kan jeg så lægge i mere? Og der tror jeg, at vi kan både arbejde med motivation, og vi kan arbejde med forskellige perspektiver ind i undervisning, og der er altså nogle specielle muligheder i teknologien. Og det er jo mye mere interessant at undervise, hvis man møder velforberedte studerende, og I kender også de andre argumenter her, det her med mastery learning, at man hver enkelt kan, fordi det er jo et af problemerne, når vi underviser som her, eller forelæser, så er det, at der er forskellige, især med vældig vanskeligt stof, så har man brug for individuelt pace på, hvordan man arbejder. Så har vi, jeg ved ikke, og jeg har skrevet possibly, men måske kan vi også give, hvis man designer gode læringsaktiviteter, så kan man måske frigøre noget tid for underviserne. Vi har i hvert fald i Danmark, vil jeg sige, efter i mange år ikke at have givet nok opmærksomhed til undervisning, uddannelse, så er vi nok lige nu der, hvor blandt andet på grund af meget store reformer, nu kan I høre, nu har jeg rykket op i den politiske del af mit virke, nu skal vi passe på forskningstiden også, at det ikke, der ikke går for meget, altså at der bliver en god balance. Så det var et argument for, at vi kunne bruge mere tid på, eller hvorfor vi skal prøve at tænke mere helhedsligt. Og så har jeg her til sidst med 3 cases. En hvor fra mit universitet, og jeg har set så mange gode cases hos jer, så nogle af dem sidder kanskje nogle af jer og tænker, det har jeg meget bedre eksempel på. Men likevel vil jeg prøve at lægge ind nogle eksempler her. Det ene, det blå her, det er, hvor man på jurastudiets bachelordel har sagt til samtlige kurs, I må have mindst et IT-læringselement inde i undervisningen. Jeg vil give jer nogle af de tilbagemeldinger fra underviserne, som er. Så har man på den røde her på allersidste semester på masteruddannelsen i medicin, dermatologi, der har man fuldstændig lagt om undervisningen, så den bliver meget mere problemorienteret, både i og uden for klasserummet. Og til sidst vil jeg give et eksempel på, som jeg vil tro, der er mange med naturvidenskabelige uddannelser her kender til, hvor man havde et stort problem med studerende, som kom og blev optaget på uddannelser, hvor man skulle have gode mattekundskaber, og hvor altså meget basal viden ikke var, den var ikke opdateret. Men lad os kigge på jura først. Det er min gode kollega, prodekan for uddannelse på vores samfundsvidenskabelige fakultet, Pia Andersen, som tog sig for at sige, jamen der skal være mindst et element af IT i hvert kurs. Og her har vi kurserne,
Og her har vi nogle af de aktiviteter, og som jeg ser, criminal law, det er lykkes at have gode intentioner, specielt når man sidder i ledelsen, og jo højere op man sidder, jo mindre, jeg plejer at sige, jo færre arme har man. Om man ikke kan få folk med sig, så sker der jo ingenting. Men det lykkes trods alt at få flere ting med, og der ser I noget af det, som vi har haft gode erfaringer med, det er det her test audio response system. I har sikkert også haft klikker, og det at få studenter for eksempel til at tænke på, hvad er det for en kat, som ikke kan trække tilbage kløerne. Så snakker man om det, og så deler man med hverandre, er jo en god, i hvert fald sådan en afvekslingsøvelse, som også kan øge koncentrationen, og det kan selvfølgelig være mye mere komplekse spørgsmål, man tager stilling til. Erik Masur fra Harvard University har vist igen og igen, specielt igen i naturvidenskab, hvor godt det kan være at bruge det system. Og så har de brugt video, de har brugt test, de har brugt self-assessment, og så ikke mindst, så vi har ligesom her på universitetet indført Blackboard, og Blackboard har nogle muligheder for, at studerende kan vurdere hinanden, give point til hinandens øvelser. Det er faktisk en vældig effektiv måde at lære noget selv. Det ved vi jo. Der er ikke nogen, der er så godt som at selv undervise. Men hvad sagde de til det? Ja, faktisk så havde 75% allerede haft kompetencer og kunne bruge teknologien, og 60% af underviserne deltog i udviklingen af dem her, og ikke overraskende, vi plejer at sige, at vi er jo på et universitet, så var der både vældig kritiske røster, og så var der nogle positive, og kritikken delte sig både noget af det, der var mere konstruktivt, og det, der var mere kritisk. Men i hvert fald noget af det, som Per har taget med sig, det er, at det er helt afgørende, at man har en god teknisk support. Hvis man som underviser skal stræbe alt for meget med at bruge teknikken, så kommer der ikke til at ske meget. Og så oplevede han også, at man vil se, at det virker. Man vil have effekt. Man vil have evidence. Og det tænker jeg, at alle vores indsatser, der er det vigtigt, at vi ikke nødvendigvis laver kæmpe store forskningsprojekter på det, men at vi hele tiden er kritiske på, at det vi laver af ændringer, at det faktisk også har en ønsket effekt. Det kan være på det laveste niveau, tilfredshed, det kan være på hvordan, selvfølgelig vil vi allerhelst, at de studerende oplever højere kvalitet og bliver dygtigere. Og så ikke mindst, og det er jo heller ikke overraskende, at det tager tid, og at man må afsætte ressourcer til det. Så, og jeg kan se, at tiden løber, så jeg vil gå hastigt videre, så gik man fra i dermatologi på medicinstudiet, hvor man havde delt studenterne på 6 hold, og så står der 11 lectures per semester på hver, fordi der er en tendens, selvom man har færre studenter, så er der en stor tendens til, at man alligevel forelæser. Og der besluttede man, at man ville omlægge hele undervisningen til blended learning, og samtlige 10 eller undervisere, som var professorer eller lektorer, deltog i det her. Og så udviklede man 50 meget korte 3-5 videoer, fordi det er jo, det ved vi også, at teknologien, hvis vi bare sætter strøm til forelæsningen, som vi gør nu, så har det slet ikke den læringseffekt, som hvis vi prøver at lave noget, som er kortere og helt ned til, hvad er det, vi vil have med. Så havde de 10 på dermatologi, som på alle andre medicinske fag, skal man jo kunne noget praktisk, så det var også nogle videoer. Og så producerede man faktisk 100 cases, som man kunne bruge i klasserummet, så man lagde om både før og undervisningen og også undervisningen i klasserummet. Og det man oplevede, og det var det her med, at det var en kæmpe tilfredshed blandt underviserne. De rapporterede tilbage, og det var det, som gik tilbage til min morfars historie, at det var en revitalisering af undervisning. De fandt, at studerende var mere aktive, stillede bedre spørgsmål, og så fik de indblik i hinandens områder, for ellers så havde det jo været, en havde haft psoriasis, en havde haft eksem, en havde haft, hvad ved jeg.
de forskellige områder, så havde man undervist, og man havde ikke haft den der tværgående udveksling. Og så viste det sig faktisk, at det, man lavede til studenterne, det kunne også bruges til patientundervisning. Det kunne også bruges til undervisning af andre faggrupper. Og det samme oplevede studenterne, og det er ikke nogen selvfølgelighed, at studerende liker at ændre undervisningen. Tværtimod så er det faktisk vist mange gange, at studerende ofte foretrækker det, de kender, og det er også en af de ting, som vi skal være vældig gode på at sige igen. Hvis vi erstatter med noget nyt, der skal vi kunne argumentere for både hvorfor og vise, at det virker. Det her, hvor man satte video op i stedet for forelæsninger, her har de vist, hvordan studerendes aktivitet er spredt over døgnet, og man kan vel sige, desværre er der ikke nogen baseline, at der er i hvert fald en fleksibilitet, både at bruge, hvordan man bruger sin tid spredt ud over en hel uge og over døgnet. Og jeg har taget det her med, ikke fordi det er så vældig interessant i sig selv, men for at sige, at det at have et fælles learning management system, eller ikke nødvendigvis fælles, men et learning management system, giver nogle muligheder for det, der hedder learning analytics, at vi kan blive bedre, vi kan få information omkring, hvordan arbejder de studerende med stoffet, og kanskje give noget feedback, og også få fat i de, som ikke er så aktivt. Det ser jeg som et kæmpe potentiale ved det, vi gør med teknologi i undervisning. Men vi er i infancy. Vi er tidligt. En af mine kolleger sagde for nylig, det er som teenage sex. Alle tror, at de andre gør det, men man er ikke kommet vældig i gang med det endnu. Men i hvert fald, det er en af de store implikationer, der er, synes jeg, for at bruge teknologi i undervisningen. Og så det sidste eksempel, og jeg har der, er en professor, Bjørk Hammer, en af de, som har allerhøjst H-indeks på Universitetet i Aarhus. Og jeg har haft lyst til at tage det eksempel med, dels fordi det viser vældig godt, hvad man kan med teknologien, men også fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi tænker undervisning og forskning sammen, og jeg elsker sådan nogle eksempler, hvor vældig, vældig dygtige forskere også engagerer sig i undervisning. Bjørk oplevede for mange år siden, han havde skulle undervise nanoscience-studerende, og han gav dem sådan nogle meget basale opgaver og i matematik, og fandt, at 30% fik helt basis matematik galt. Det vil sige, og der tænkte han, og han testede dem i alt 3 gange, og de blev ikke mye bedre. Det vil sige, der var et eller andet basisniveau, de ikke havde. Og så gjorde Bjørk det, at han sagde, at det må vi gøre noget ved. Og det var et kæmpe kursus, man kører på Aarhus Universitet, hvor alle studerende fra naturvidenskab og teknologi har sådan noget basis matematik, kalkulus. Og så lagde han ind forskellige muligheder her, både med online lectures og så de her tests, som jeg skal vise eksempler på før. Man fik også en e-instructor, en man kunne chatte med, og jeg skal vise resultaterne, hvad de studerende synes om det bagefter. Og så lagde han ind sådan en læringsstier. Og her er et eksempel på en læringssti, hvor man brugte Blackboard, og man kunne optjene point. Og nogle af det var jo ting, som var helt først et testkursus, hvor var de? Og så inden de overhovedet gik i gang med det pensum, som hører til universitetsniveau, så havde de basal gymnasiepensum. Og som han siger, det har sådan en karakter af noget gamification, altså at bruge mange, mange små exercises. Og jeg vil vise jer her et par eksempler på, det kunne være polynomier, og hvor han gav dem studerende sådan på computeren, så kunne man svare, nej, det var ikke den, nej, det var ikke den, her var ret. Så får du næste opgave. Studerende var lidt bedre, første var fejl, anden ret. Og så kører de igennem, og indtil den studerende har genkendt og arbejdet igen, husk på repetitionen i det her, så kørte man igennem, og så fik man det antal korrekte svar. Og sådan har de kørt det her igen og igen med masser af kalkulus, og inklusiv at man så kunne køre med, samtidig kunne tage forelæsninger, som også kørte på nettet.
Og det, der har været, nu blev det omdøbt så fra calculus til sci to you, og I kan gå ind, det er et shareware, det er noget, man kan bruge, fordi det er jo sådan, at når nu lykkes, så er der heldigvis mange af vores forskere, som gerne deler på sig. Og det her, det er eksamensresultaterne. Vi har et system, og jeg kunne tale længere om det system, det er ikke særlig godt med gradering, og man passerer det her, det er, at man skal have mindst 2 for at passere og bestå eksamen. Og som I kan se, så lykkes det faktisk at reducere antallet af studerende, som dumpede, hedder det? Og resten fik bedre score. Og det er for tiden løber, så jeg kan ikke gå ned i detaljer på det, men jeg vil komme med Bjørks erfaringer på næste slide. Men hvad sagde de studerende til det her? Og vi her, den tager det mellem det positive og det negative. Man var glad for videoforelæsningerne. Man så ikke Blackboard som sådan, som en kæmpe stor hjælp. Nogle af det har, tror jeg, at gøre med, at vi har implementeret den her learning management system, men vi har ikke i virkeligheden fået det fulde potentiale udnyttet. Og som I ser, 80% var meget positive over for det her at træne færdigheder. Hvorimod jeg synes, det var interessant, det at kunne gå online og chatte med en instruktor, som var til rådighed inden vældig mange timer, var der mulighed for de studerende at kontakte instruktoren. Det var ikke noget, der blev vældig værdsat. Og kanskje er det at stille et intelligent spørgsmål, det kræver faktisk, at man har ret god styr på sit stof. Så det tror jeg kan være en af erfaringer. Så hvad var Bjørk Hammers erfaringer? Han sagde, at der er gode erfaringer, som I så kan man også vise på eksamen, at det faktisk er værdifuldt at teste og repetere på basale færdigheder, mattefærdigheder. Så har jeg ikke haft tid til nu her at vise jer, men han undersøgte faktisk frivilligt deltagelse i det her over for obligatorisk, og fandt helt evidens for, at hvis ikke det er obligatorisk, der har det ikke samme effekt. Og specielt, hvem er det, som deltager i de frivillige aktiviteter? Jeg er sikker på, at hvis vi havde tid til at stemme om det her, så ville de fleste af jer sige, at det er selvfølgelig de dygtige studerende. Og ja, det var det. De dygtige studerende blev endnu dygtigere, og de som semmer, dem som kom ind på studiet med lavere betyg, de havde kun en lille vækst i deres performance. Så en stor advarsel mod, og hvis man går ind og fører sådan noget her, og så gør det til en frivillig aktivitet, hvis man virkelig vil have effekt, så er det en god idé at gøre det obligatorisk. Det, som Bjørk har gjort, det er, at man hele tiden får tilpasset opgavesværhed til der, hvor man er, og det vil sige, at hvis man er vældig dygtig, så stryger man ret igennem. Så der er igen det her mastery learning. Og det er jo noget af det, som er interessant. Det er også det, der står i den næste, at man faktisk som underviser får nogle, det igen, så er vi tilbage i noget af det her med learning analytics, at man kan få feedback som underviser på, hvor er det er svært, og så kan man tilpasse sin undervisning. Så er jeg kommet, fordi der skal lige være tid til et par spørgsmål. Hvis jeg nu skulle tage ud, hvad er det, sådan er nogle af hovedpointerne, som jeg gerne vil, at det jeg tager med i dag, så er det her med, at vi skal designe læringsaktiviteter. Vi skal være meget mere bevidste på, hvordan vi arbejder med de studerendes læring, både før, under undervisning og efter undervisning. Og jeg er ikke fortaler for, at man ikke skal have forelæsninger, men vi kan supplere dem, og vi kan give større værdi til forelæsningerne. Jeg tror faktisk, det kan være en fejl at fuldstændig afskaffe det. Og så håber jeg, at jeg har vist, at hvis vi kigger på, hvordan processerer, hvordan arbejder den menneskelige hjerne, hvad er det for nogle måder, vi kan, så har vi også nogle muligheder for at tilpasse vores undervisning til, hvordan vi omsætter informationer, hvordan vi processerer informationer, og hvordan vi skaber dyb læring. Og så lidt om teknologi i klasserummet, fordi
mit job nu er jo på det overordnede strategiske satsninger og rammer og så videre. Så tænker jeg, at det kan fremme læring. Det gør det ikke nødvendigvis, hvis ikke vi arbejder klogt med det. Vi skal også passe på, at det ikke kun, selvom der er udmærkede eksempler på rene online-læringskurser, så tror jeg på, at vi skal have den gode vekselvirkning med campus og online læring. Og så plejer jeg at sige, at teknologien er cirka 20% af løsningen. De 80%, og det er selvfølgelig bare for at have et klart statement, jeg bruger sådan absolutte tal, det er, hvordan vi anvender teknologien. Så når først man har teknologien, er der en kæmpe opgave i at omsætte det. Og vores erfaringer i Aarhus er, at det er at få engageret fagmiljøerne, faglærerne, sammen med folk, som har didaktisk, pædagogisk indsigt, som giver det bedste. Fordi det er multidisciplinary, som der står her. Det er det interdisciplinære tilgang, som det her kræver for at være rigtig godt. Lige inklusiv IT, fordi det er en af de ting, vi kan se nu. Nogle drøner afsted, men vores IT-afdeling kan slet ikke følge med. Og hvordan får vi integreret alle de systemer, vi har? Det kunne jeg tale længere om, men der er bare 3 minutter tilbage, så jeg tror, der skal være plads til 1 eller 2 spørgsmål. Tak for nu. Tusind tak for det. Spørsmål? Nej, jeg har en mikrofon, så hvis du venter lidt. Mitt navn er Toril Slotto. Jeg bare lurer på, når Universitetet i Aarhus har gjort så gode erfaringer som for eksempel Bjørkhammer, hvad gør universitetet for at overføre dette til flere fag, til mange fag? Det er lige nu den helt store udfordring, fordi man deler ikke nok på tværs. Altså jeg tænker, sådan en konference som det her er jo et godt eksempel, men hvordan gør man det på hele universitetet? Så vi er på vej nu med en ret stor strategisk satsning, hvor vi vil understøtte et produktionscenter, et center, hvor man kan lave skabeloner, hvor man kan producere video på høj, og hvor man kan dele erfaringer. Fordi vi er der, hvor vi har klart de 20% vældig godt, men om vi ikke sørger for at gøre det, som du netop stiller spørgsmål ved, så går det ned ad bakke. Så det er helt afgørende. Så vi kommer til at lægge mange penge i og arbejde med næste fase. Men bare implementere. Alle vores undervisere har fået tilbudt kompetenceudvikling også. Så vi har ligesom basis, og vi har haft masser af gode projekter. Men næste fase, det er præcis den udfordring, som du beskriver. Tak. Her. Jo, i den transisjonen som jeg gjenkjenner i veldig mange av foredragene her, fra en frivillige forelesninger til obligatoriske aktiviteter for studentene over hele linja. For det første så skulle vi forvente bedre resultater, for vi tvinger jo studentene til arbeid. For det andre så er vi ikke bekymret for at studentene sin selvstendighet og ansvar og de aspektene av den menneskelige utviklingen skal gå tabt. Jo, jeg kan kun sige ja, det skal vi have, altså, fordi det er jo et universitet, det er jo, men vi kan godt opbygge, tænker jeg, gradvis selvstændighed. Men det sidste case, jeg beskrev her, det var jo studerende, som kommer til at droppe ud, fordi det bliver vanskeligere og vanskeligere for dem. Så jeg tænker, at vi skal tænke vældig mye progression hen over studiet. Og for eksempel det, hvor man på kandidatuddannelsen havde, i medicin havde det, altså cases, så er du op på meget mere kompleks læring. Og der er jo også noget med qualification framework, at du har de højere ordens læring, det at evaluere, sammenligne osv. Vi skal arbejde klogt og på det, men du har en vigtig pointe, og derfor, det var faktisk også et af mine argumenter, vi skal ikke erstatte
vi skal have kombinationen, men vi kan godt få en bedre diskussion på et højere niveau, hvis man kommer vel forberedt. Men god pointe. Tusen takk, Berit. Da får du med deg en smak av Trøndelag. Tusind tak. Ja. Tusind tak. Ja.